ein 3-4. Ei, dann kann das haben sie im Jamie-Liga. Das geht gut. Edu Schwenz? Oh. Mit Dienst hat es Sieger sein, es geht gut. Ich hab den Lord, der Herr. Da no way. Oh, once. I lives. Men jeg slår hjertet til jer, så lige yeah. Med det. Men lige nu, jeg har slået 1, 2, 3, 4. Åh, hvad skal vi alle sammen som point med 3 her? Ja, prøv at se, vi er jo tilbage til det samme igen, jo. Men altså! Det er bare tæt på helvede. Gør det. Du skal vinde over det. Du skal vinde over det. Jeg synes, du er en 5'er, ikke? Du er en 5'er, hvad er det, du fatter? Det kan jeg ikke! Du har skal faktisk have taget de 4 6'er op i toppen. 1, 2, 3, 4. Oh my god. Så er vi tilbage, så er vi tilbage. Så rammer han ikke alligevel, jeg forstår ikke hvorfor det går. Du skal bare have en 5'er. Jamen det er også det. Og det får jeg aldrig. Jeg får alligevel ikke 4 6'er. Når det gælder, der tager de vil for at få kajen. 2-3-5-6, du mangler en 4. Gør det. Du skal ikke gøre det. Thomas, du skal vinde den. Kom så. Du skal 5'eren med os, ja. Sådan der. Du skal mangle en 4. Du slog en 44. Ja. Yeah. 40. Jeg havde det her spil. Der kan ikke slå 4 der, mand. Han er ikke været der. Kom. Kæft, mand. Fuck, det har egentlig været nemt at vinde, altså. Hvad er det her for noget? 1, 2, 3, 5. Det er last straight. Ah. Det er fedt, du spiller. Åh, jeg gider ikke mere. Ikke nok, du der er smør. 2, 3, 4, 5. Mangler det, eller? Gør det. 2, 3, 4, 5. Kom så, Thomsen. 1 eller 6. Ja! Kom så, Thomsen! Kom så, Thomsen! Yay! Hvad betyder du ramte?